Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til den her video på den her 6. december. Hvis I ikke har bemærket det, i hvert fald sådan rigtig meget, så tænker jeg, og det kan I nok også høre nogle gange på videoen her, det er, at det blæser meget udenfor. Jeg tænker... Helt seriøst, så tænker jeg, hvad sker der lige for moder natur? Vi har både ikke engang fået, altså vi har ikke fået en hvid jul i år, og vi har stormvejr, og vi har, altså, jamen, hvad bliver det næste, altså? Jeg tænker, hvorfor have stormvejr nytårsaften eller juleaften? Nu tog jeg lige lidt nytårsaften, så tænker jeg sådan, der kommer også en video op der, skal jeg lige sige. Men helt ærligt, hvorfor stormer det? Jeg forstår det ikke helt, men nu ikke lige det, den her video skulle handle om, også lidt det, men... Jeg har lige stået op og har lige været i bad nærmest. Og så tænker jeg bare, at jeg satte mig ind her og slappede af. Og folk skriver til mig og ringer til mig og sådan noget. Det er en chilleren dag i dag. Jeg har mit slik lige derovre. Og lige nu sidder jeg faktisk i min seng og slapper af. Så ja, men det bliver sådan lidt kort, fordi at der sker ikke sådan det spændende i dag. Men jeg havde lyst til at lave den her video til jer, fordi at så holder jeg opdateret med alt, hvad der sker på min kanal. Så i hvert fald, så vil jeg sige, at husk at følge mine sociale medier, som kommer ned, som jeg linker ned i beskrivelsen. Og husk at følge Mille Mia, hvis I ikke har gjort det endnu. Hende linker jeg også ned i beskrivelsen. Jeg ved, hun laver nogle flere videoer her efter jul. Og de prøver at uploade ugenligt, sådan hver dag kan man sige, prøver de i hvert fald på, men der er ikke andet tilbage at sige, at vi forhåbentlig bare ses snart igen, meget snart, forhåbentlig, og så er der ikke andet at sige, at så må I have det rigtig godt, og hvis I skal udenfor i det her stormvejr, så husk lige, det regner. Husk en paraply, men I må for guds skyld ikke blæse væk. Men hvis I vil have flere videoer med det, jeg laver lige nu, og senere hen, så husk lige at give det et like, skriv, kommenter, og dislike, så længe I skriver nede i kommentaren, hvorfor I disliker. Fordi jeg kan godt bruge kritik og konstruktiv kritik. Men ellers så er der ikke andet til at sige, at vi forhåbentlig bare ses igen meget snart. Så vi ses. Hej hej.